Vi skal føre bevis for den formel, som står her øverst i hjørnet, som kan bruges, hvis man har to punkter fra en eksponentiel sammenhæng, som man så kan bruge til at finde ligningen eller formlen for den givne eksponentielle sammenhæng. Det vi gør, det er, at vi starter med at have to talpar. Vi kalder dem x1 og y1. Og så kalder vi det andet for x2 og y2. De to talpar stiller vi nu ind i hver sin ligning. Ikke en hvilken som helst ligning, men den ligning, som viser en eksponentiel sammenhæng. Så vi laver en ligning, der hedder y1 lige med b gange a i x'te. Og vi laver en ligning, der hedder y2 lige med b gange a i x i anden, det var x2. Ja, den der hedder selvfølgelig x1. Sådan. Så kan vi dividere den ene ligning med den anden. Så stille dem over for hinanden. Så kommer det til at se ud således her. Sådan der. Det vi kan se her, det er, at vi kan lade b gå ud med hinanden, fordi vi ganger med b, og vi dividerer med b. Så dem kan vi egentlig bare fjerne. Så der står y1 divideret med y2. Når jeg slår y2 divideret med y1 er lige med a2 divideret med a1. Så findes der en potensregneregel, som vi kan benytte. Og den er en lille smule kluntet at skrive, så den copy-paster jeg altså bare lige. Den ser ud sådan der. Og den siger jo, at a i m'te divideret med a i n'te er lige med a i m'te minus n.
Og det den betyder, det er, at vi har lov at ændre på opstillingen af det, vi har stående heroppe. Så i stedet for, at der står a2x divideret med a1x, så må vi faktisk fjerne det ene a og stille det op, så der står sådan der, står a x2 minus x1. Så begyndte det at ligne noget. Det vi skulle frem til, det var jo, at det skulle se ud således her. Så det vi mangler nu, det er at få isoleret A på den ene side. Og det kan vi gøre også ved at uddrage roden. Altså her står der jo A i x2 minus x1. Så hvis vi stiller et rodtegn op og skriver x2 minus x1 på begge sider, så vil det jo så komme til at se ud således her.